Hej, Peter Bystrup fra Arden Lægehus og også praktisk konsulent. Jeg vil nu prøve at vise i lægesystemet XMO, hvordan man laver en pakkehenvisning, eller også kaldet dynamisk henvisning. Her har jeg fundet en testpatient frem, og han fejler vist nok ikke alle de her diagnoser. Det er mig selv. Jeg finder henvisningsmodulet frem. Jeg trykker Ctrl-Alt-Q, men der er også andre måder at gøre det på. Den normale henvisning ligger jo default øverst, og der er en række muligheder, og nederst står pakkehenvisning. Jeg trykker pil opad, så springer den nederst med det samme. Jeg vælger pakkehenvisning og kan se i venstre kolonne her alle de muligheder, der er. Det, jeg har tænkt mig at vise lige nu, det er en henvisning til Rehabiliteringscenter for flygtninge og torturofre. Jeg dobbeltklikker på den her mulighed og ser, at modtageren med det samme er den korrekte. Jeg skal ikke til at lede efter, hvad det er for en modtager. Jeg dobbeltklikker på modtageren, og her åbner den dynamiske henvisning sig op med en række felter, hvor det er meningen, jeg skal skrive de ting, de ønsker. Der er også i XMO, at det er lavet sådan, der også er faneblade. Så der er et faneblad her og videre her henover, og det er faktisk meningen, jeg skal forsøge at udfylde alle de ting her, eller i hvert fald de ting, der er relevante. Jeg vil lige skrive et par små ting, bare for at vise, hvordan det rent praktisk sendes, når det lige om lidt bliver til en rigtig henvisning. Og jeg skriver altså bare test i nogle få felter. Jeg kan også lige skrive test i medicin. Og så prøver jeg at samle det hernede, fortsætter. Og så kan vi se, at det egentlig ligner en fuldstændig normal henvisning, og de ting, der står i feltet her, det er de ting, jeg lige har skrevet test ved. I de felter, der var før, hvor jeg ikke skrev noget, de kommer ikke med. Men de felter, hvor jeg har skrevet noget, jeg har bare skrevet test, der står hele smøren, altså frasen. Og så er det nemt for modtager, og det er faktisk også nemt for os. Jeg sender med F8 fuldstændig ligesom jeg plejer at gøre. Det var den ene ting. Den næste ting, jeg vil vise nu, jeg sender nok ikke, fordi så skal jeg til at slippe den bagefter. Men det er, at jeg prøver at lave en ny pakkehenvisning. Altså, henvisninger finder pakker frem. Og nu vil jeg prøve at lave en henvisning til MR-scanning af knæ, Region Nordjylland. Dobbeltkigger. De fire steder, som kan modtage henvisningerne og udføre MR-scanningen, er vist med det samme. Jeg vælger i det her tilfælde Aalborg. Dobbeltklikker, og igen er der en række felter, altså fraserne fra henvisningen, som jeg kan vælge at udfylde de felter, som er nødvendige og fornuftige, og dem, der er ufornuftige, kan jeg springe over. Jeg kan jo for eksempel skrive ja til meniskelæsion, mistanke om meniskelæsion. Jeg kan skrive nej her. Under det tredje faneblad kommer spørgsmålene til metalskema, og det er sådan, at afdelingen er tilfreds med, hvis jeg udfylder de her felter herned efter. For eksempel kendt med pacemaker om metal i... Så her er det meningen, at jeg skal udfylde de her felter, og så udgør det metalskemaet. Lige nu springer jeg over, hvor gærdet er lavest, og lader være med at udfylde alles, bare for at vise, at når jeg trykker på fortsæt, så igen samler det sig til en helt normal udseende henvisning. Og de ting, der så er med, er de ting, jeg har svaret på i den dynamiske henvisning. Og hvis de får de ting, de ønsker i metalspørgsmålene, så er det det samme som et metalskema, og vi skal ikke sende et særskilt metalskema. Jeg sender henvisningen med helt almindelig F8, som de fleste nok gør. Og det er sådan set bare det. Tak.